Yes. Så er vi inde igen. Lige herover og får noget træ. Jeg kan se, der er allerede nogle får deroppe. Den tager vi bagefter. Yes, så har vi fået nogle af tingene, som vi skulle bruge. De ligger her. Det var bare lige til at kunne lave kisterne, så det er ikke noget, vi kommer til at bruge. Det kan godt være, at vi kommer til at bruge det. Men det her, det er nogle af tingene, vi skal bruge. Jeg kommer nok til at lave nogle af tingene også henarbejdes i hvert fald. Så nu tænker jeg, at vi går i gang med at bygge huset. Så
ja. Yes, så fik vi lige bygget huset. Det er blevet ret godt, synes jeg. Jeg tænker i næste afsnit, så indretter vi det. Og så tænker jeg også, at vi skal lave en masse farme. Så yes, jeg håber, I nåede den her video. Og håber, I vil subscribe. Det her det er udefra. Men så er der ikke mere at sige end have en god dag og subscribe.